Mit navn er Søren Kierkegaard. Jeg er en dansk teolog og filosof, optaget af livet, for hvad det er og hvordan det skal leves. Skønt, at vores veje skulle krydses. Jeg mener, at for at leve et fuldkomment liv, så skal vi som individer gøre alvor i aktivt at tage, føle, intime og bevidste valg. Vi skal tage os tid til at reflektere. Vi skal forholde os til os selv, vores nuværende situation og fremtidige muligheder, på trods af, at det medfører fortvivlelse og angst. Kun sådan kan vi leve inderligt og opnå sand eksistens. For at forklare dig, hvad jeg mener med at leve inderligt, så lad mig fortælle dig om mit liv og hvem jeg var. Men vær forberedt. Min filosofi og den måde, jeg levede livet på, var ganske intenst. Der er mange mennesker, som ikke våger at springe ud i et sådan liv. Lad mig starte med slutningen. Det var den 19. oktober 1855. Mit jordiske liv var ved at ebbe ud, og mine sidste åndedrag var ved at forsvinde. Mens jeg lå på mit dødsleje på Frederiks Hospital, fik jeg at vide, at min bror Peter var ankommet. Han var præst i den danske folkekirke. Han var rejst en lang vej, men jeg nægtede ham at se mig, for jeg ville ikke se ham. Misforstå mig ikke. Det er en trist situation at skulle afvise sin bror på ens dødsleje. Men I må forstå, at den kristendom, min bror repræsenterede fra den danske folkekirke, var den, jeg kæmpede imod. Mine sidste øjeblikke i mit liv var for vigtige. Jeg måtte tage et valg. Senere samme dag kom en god ven af mig, Emil Boesen, for at besøge mig. Ham lod jeg komme ind, selvom han også var præst. Han spurgte mig, om jeg havde tænkt mig at modtage min sidste nadver før mit sidste åndedrag. Jeg sagde ja, men det var kun på den betingelse, at det skulle være et helt almindeligt menneske, uafhængigt af folkekirken, som uddelte den. Så ville jeg hellere dø uden præstens nadver. Du må forstå, at for mig er det Gud, jeg er hengivet til, ikke offentligt ansatte, der arbejder for en statskirke og deres skattebetalte ritualer. Jeg har elsket Gud for meget til at lade sådan en troløs handling passere. Ved at vælge et helt almindeligt menneske, vil jeg vise, at det afgørende for troen ikke er en institutionel autoritet, men personlig overbevisning. Men hvad får vi så ud af en sådan historie? Nogle af mine væremåder er nok allerede blevet ganske klar for dig. Jeg kan være ganske direkte, og jeg kan være ganske rebelsk. Jeg gør det, jeg mener er det rigtige, også selvom det går imod andre folks eller institutioners meninger. Men jeg gør det velovervejet. Man skal ikke leve sit liv efter, hvad andre gør. Man skal gøre det med inderlighed. Det betyder, at man skal turde tage stærke personlige valg og være bevidst om, at nogle valg må man bare tage, selvom de er uden vished, og så må man leve med sin tvivl og igen revurdere sine valg. Det er kort sagt sådan, at man opnår inderlighed, eller som jeg også kalder det, lever et subjektivt liv. Nu vil jeg afslutte, og lad mig gøre det med dette spørgsmål. Er det virkelig det værd at leve subjektivt? Kan det betale sig at opnå en sådan inderlighed? Det vil jeg lade være op til dig at bedømme. Og hvis du faktisk kunne tænke dig at reflektere med mig, så mød mig i Wise Thinking. Wise Thinking er en kraftfuld verden af visdom. En slags idéernes verden, om du vil. Spørg mig, hvordan skal vi forholde os til tvivlen i livet?